Jeg tror, jeg hopper op i min nabos bagsmæk. Problemet er, han har så dårlig tøjsmag, at jeg hader ham mere og mere hver eneste dag. Jeg vil hellere over at komme tættere på de svensker. I København, der ingen grimme mennesker. Problemet er, at de tager ikke alvor af mine trusler. Der er ikke nogen natbusser, så jeg har ikke mulighed for at flygte. Jeg bliver nødt til at blive her ved alt det, som jeg skal frygte. Halvballer, valballer, altså store damer, man ikke tør være hos, når de knaller. Det er simpelthen det værste. Jeg bliver nødt til at flytte, ellers møder jeg aldrig en kæreste. Jeg kan mærke ubehaget helt ind i kroppen. Det er derfor, jeg kommer så meget ned i Centerpoppen. Der hører vi noget dårlig musik, som for eksempel så en Rasted og Hej Matematik. Det problemet er, at vi er så ubegavede, og alligevel ved de alle sammen præcis, hvad jeg har lavet. Står nede i midtbyen med mit latterlige bundelook. Nu ved alle det alligevel, for vi har Facebook. Men dengang, der var der ingen statusopdatering. Min status var helt nede i min servering. Og hvad skal man ellers tro? Man skal ud og feste, men der er altid en risiko. Den er fandme mindre på Sjælland og Fyn. Over i Bunderådsrup, der møder man en familie i byen. Så bliver det hele lidt dunkel. Man står og snæver med en pige, og der står ens onkel. Så begynder han at svine. Hvad skal det nu ligne? Så finder man ud af hende, man snæver med sin kusine. Så det hele er bare så indavl. Så vil jeg hellere til hovedstaden og være lidt mere travl. Så kan jeg måske finde en ung kvinde, der kan kurere mig for mit tungsind. Ja, jeg er bare så frisk. Jeg gider ikke bare blive og uddele tæsk. Jeg vil meget, meget hellere ind til byen, fordi der er så meget snæv og så meget tunnelsyn. Det lyder som en sang fra Allan. Lige nu der er Sjælland længere væk end Balkan. Problemet er, at jeg bliver her i provinsen, og jeg føler mig hverken som fyrsten eller prinsen. Jeg flytter straks lige, at jeg bare får noget benzin på min Puch Maxi. Så er det første, jeg har gjort. Jeg bedufter Hugo Boss og ikke af kolort. Jeg skal bare lige tjekke med mit bagland. Håber det er cool, jeg får jer lidt på afstand. Fordi jeg er så træt af DSB med sne på mit trinbræt. For så stopper de ikke længere ved min station. Hvad fanden skal jeg gøre? Kan jeg ikke ringe til nogen? Men det er som om, at jeg bare er i den forkerte branche. Hele mit opland er fyldt med intolerance.